at snakke med jer lidt om jeres hverdag. Altså, fordi nu har jeg jo stået og holdt øje med jer, da I kom. Og meget af dagen med et lille barn går sådan her. Med at prøve at gå rundt og lave noget med den ene hånd. Kender I det? Eller den her. Man har ligesom barnet liggende her, og så kan man ovenkøbet gå og hoppe, og så prøve at se, om man kan få noget mad. Ikke? Det mad, man får, når man har en hånd, hvad er det for noget mad? Hvad er det? Er det marabu måske en gang imellem? Ikke? Det kan også godt lige være en frugt, man lige kan snuppe i farten. Og det tænker jeg, det vil være meget rart, at man kan have barnet tæt på kroppen, som der står dernede. Så kan man jo med det samme forestille sig, at der har man både den ene og den anden hånd fri på samme tid. Det er en fordel for rigtig mange. Det, som kan gøre jer kede af det, når I er nybagte forældre, I ser jo ikke kede ud af det nu, men det kan godt være en gang imellem jer, ikke? Det er, når man er træt. Det er, når man er sulten. Det er, når man er lidt vred på sin kæreste, fordi han kunne egentlig godt have taget opvasken. Han kunne egentlig også godt have ordnet vasketøjet, og der er heller ikke noget mad i køleskabet, og han forstår heller ingenting. Så kan man godt være lidt træt. Og alt det tænker jeg, og den erfaring har jeg i hvert fald gjort mig de sidste 8 år med Sneglehuset, at i det øjeblik, man bliver fortrolig med at bære, jamen så er der nogle ting, der ligesom slipper, men får lidt mere overskud. Den der ulvetime, hvor man går der den sidste halve time, man er alene med barnet og tænker, kommer han ikke snart hjem? Nu er han allerede en halv time for sent på den. Det kan man slippe for. Og i virkeligheden kan man ovenkøbe anskaffe sig en slynge, som kan tåle vand, så man kan tage sit barn på i bad. Så man har ingen undskyldning længere. Så der er rigtig mange fædre, der siger til mig, ja, nu har jeg planer om at komme hjem til et hus, der er støvsuget og vasketøjet taget og indkøber det hele. Det tænker jeg er en rigtig dårlig idé. Fordi selvfølgelig skal I slappe af også, når I er på barsel. Men en anden vigtig ting, det er, jeg ved ikke, hvor mange her, der ammer. Det er for så vidt også ligegyldigt, fordi skal man give flaske, så bruger man akkurat lige så lang tid på det, som når man ammer. Man siger, at et nyfødt barn og indtil cirka hovedkontrol har brug for den omsorg, der ligger i amning og give flaske 8 timer om dagen. Og hvis det sådan er lige til, når han er umulig. Ja. Bærer du over navlehøjde? Ja. Den er over navlen. Ja. Fordi når jeg så sidder, så laver den lidt løsere. Ja. Så bare fordi jeg synes, det er hyggeligt. Ja. Altså man siger, men det er jo ikke altid, der er en sammenhæng mellem det, man siger og det, der er virkeligheden. Man siger, at hvis man bærer over navle, så skulle ringslyngerne have en lang levetid. Altså som et bæresystem, som er hurtigt er på til børn fra nyfødte, indtil man ikke bærer længere. Jeg har allerede gjort den. Ja, men jeg siger heller ikke, at jeg er enig i den antagelse. Jeg er enig på den måde, at det er rart at have den i tasken, især til det der med at bære på hoften. Fordi nu er vi jo tilbage ved den der med at gå rundt sådan her, ikke? Og så lige prøve at få noget fra hånden. Og hvis nu man har fundet ud af viklen, den får jeg ikke taget på. Bæreselen, den har far taget. Så kan det godt være, at man skal tænke den her. Jeg vil lige vise den med det lille barn. Og jeg viser lige noget udenpå, fordi jeg kan ikke se, hvad jeg laver indeni. Så her har vi det lille barn. Jeg placerer stadigvæk det lille barn, så jeg tænker, at jeg skal støtte nakken over navle, og der var noget med de der knæhaser. Det har jeg fået gjort i ringslyngen. Og så vil jeg amme. Så læner jeg mig frem. Let frem, fordi nu skal jeg, det er ligesom den der arm herovre under armen, ikke? Så skal jeg jo have det her ben tippet, fordi jeg skal have mit barn ned og ligge. Giver det mening indtil nu? Ja. Så jeg står sådan her, og så læner jeg mig frem, og så får jeg mit barn ned og ligge i vuggestilling. Og det synes jeg, den er rigtig god til. Hvis man starter i slyngen oprejst, og så tipper barnet ned, så er det rimelig nem armestilling.